Her er det. Casinoet. Perfekt. Der finder vi pingvinerne. I laver jo pudekamp som en par små tøser. Så for Sydpolen. De her puder er proppet med fugleunger. Jeg hopper ned, napper pingvinerne, og så er vi skrevet. Lad mig hoppe ned. Jeg napper pingvinerne. Ja tak, jeg napper. Luk alle udgange og ring til dyreværnet. Det er strømmerne. Kapitan Dubois, hvor er jeg glad for at se dem. Det er fjols. Hvordan kunne du lade dem slippe væk? Mit ansigt. Send i bund, drenge. Lad os komme væk herfra. Voila, giraf klokken 12. Venner, vi bliver jagtet. Abadansi! Hej, I må ikke tage... Hvordan kommer vi gennem Europa uden at vække opmærksomhed? Vent, et cirkus. Det her tog er kun for cirkusdyr. Jeg stoler ikke på den løve. Hans hår er for stort og glansfuldt. Han er ikke en løve, men en hundeløve. Det er sådan lidt akavet. Husk nu, vi holder lav profil. Bare til det drevet over. Vi gør os usynlige. Ja. Hvad? Marty? Cirkus. Afro. Cirkus. Afro. Cirkus. Afro. Polkaprik. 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 Afro. Seriøst? Jeg vil danse, danse.